nyhederne. Dagens nyhed lyder på en ulykke, og vi har følt med den ulykke, der skete hernede ved brandpunktet. Her ser I med. Ja, hej, jeg står her ude på vejen sammen med Benjamin. Der er lige sket en ulykke, og nu vil vi høre, hvad der er sket nærmere. Ja, altså ulykken, den foregik jo lige her, ikke også? Og det var egentlig en meget stor ulykke. Altså, jeg kan blandt andet sige noget om, at der er mange bedste personer. Heldigvis lidt ud fra mange personer hurtigt kørte dem på hospitalet. Der dør de jo tilstand, ja, ikke? Hvor den mange, det var jo en af dem, der flygtede fra ulykken. Er den der lavet mennesket? Nå, men er det blevet valgt til politiet? Ja, og politiet prøver at finde gerningsmænd. Nå, er der nogen, der har kommet frem til skade her i dag? Ja, han er i meget, meget kritisk tilstand. Hvad er han nu? Han var faktisk i koma lige nu. Rigtig godt. Okay. Nå, men ja, tak, men kom lad os godt og kigge nærmere. Nå, nu står jeg så her foran hospitalet og skal ind og se en af de skadede personer. Lad os gå ind og se ham. Hej. Hej. Hvordan går det? Det går udmærket, men jeg har rimelig meget ondt herovre i der side. Ja, det kan jeg godt se, det bløder også. Ja. Hvordan skete det her? Jamen, jeg ved ikke helt, hvordan det skete, men lige pludselig så var bare en, der kørte over i min side af sporet. Nå. Af vejen, og så hvad hedder det nu, så husker jeg ikke mere. Ja, men har du meldt personen, eller kan du huske, hvem det var? Eller så du? Jeg så ikke hans ansigt, men jeg så, det var en sort BMW, der var indlandet i ulykken. Ja, det har jeg hørt. Men tak for interviewet. Så smutter jeg, så skal bare ligge i fred. Hej hej. Okay, jeg har så fundet den bil, der kom til skade. Jeg skal ind og snakke med ham. Med vores vært, Benjamin. Hej Benjamin. Hej. Lad os se på den skadede bil. Den står nu herinde på... Ja. Med motoren og skal... Jeg kan lige sige, der var nogen, der kørte... der var nogen, der kørte på brandvæsen. Nå, ja. Der var også heldigt, at de var på vej herind dengang. Ja, det kan. Det ikke så lang tid før, de var på hospitalet. Nå, ja, okay. Nej, jeg ser lige, hvis du kører lige, jeg er altid tilbage. Det er den, der kører lige til sygehuset. Ja, det er det, kan jeg se. Ja. Nå, men ja, så fik vi da set et billede af den bil. Nå, men så siger vi hej til dig, og vel til dig, Benjamin. Hej hej. Her ved nummer 3 skade og smadret bil. Den er jo altså totalt smadret, som man selvfølgelig kan se. Den, og der er ikke nogen hele del i den. Ja, den er fuldstændig ødelagt. Vi har ejeren af den med, nemlig Carl Benjamin. Han er jo ikke en del af ulykken, men han ejer den her skrotplads, hvor vi også ser alle de her campingvogne, og den der båd, og det hjul, og den der, ja. Og hej Carl. Kan du fortælle, hvordan den der bil... Først og fremmest, vi har mange biler. Er det den, Ja. er sådan en gammel bro, eller hvad? Vi har så også nogle andre sager derhen, der er blevet kørt over lidt voldeligere. Ja. Men det er den største. Jeg er ikke helt sikker på.